at jeg var fuld den nat. Hvis jeg bare en sidste gang kunne holde din hånd, så vil jeg holde fast og aldrig lade dig gå. Det var dig, jeg kunne stole på, dig der viste mig den i slå. Hvis jeg bare kunne lave om på, men sket er sket. Og jeg er ked af, at du også selv fik det set. Undskyld skat, det kommer virkelig fra mit hjerte. Jeg er ked af, det er mig, som der har skabt den her smerte. Kærlighed gør blind var en af de ting, jeg lærte. Tanken om et liv uden dig, jeg tror ikke jeg kan bære det. For hvis der var nogen, der kunne vise mig lykken, så var det dig, som aldrig nogensinde viste mig ryggen. Jeg benægter intet, jeg vil ikke sige det ikke er min skyld. Jeg har min mund fyldt med undskyld, og når jeg siger det, så kommer det indefra. Jeg holder fast i troen og håbet på, du tilgiver mig. Hvad fanden sker der for mig? Jeg ved ikke hvad jeg laver med. Jeg træder op på et niveau jeg ikke selv kan kontrollere. Jeg ved sgu ikke hvorfor jeg ikke kunne nøjes med din kærlighed. Har lovet for dig skat, har mistet min troværdighed. Jeg ser tit verden som min bedste, der mangler karakter. Ved ikke hvad du ser, men tro mig, jeg gør det aldrig mere. Jeg vil sgu ønske vi bare kunne glemme det fucking shit. Jeg hader at tænke på hvor meget du må have lidt. Folk siger det en, men du fortæller mig noget andet. Skulle jeg give op og sige sådan ligger landet. Men lysten var ikke i mig, og jeg ved det skal være os to. Vi må lære at leve sammen, aldrig mere at være der utro. Undskyld skat, husk lykken ikke er der fuldtid. Men husk for altid, the RZA er på din side. Så lige meget hvad andre siger om det er dig og mig. Så husk på skat, jeg altid elsker dig. Velkommen til telefonsvareren. Indtale meddelelse efter klartone. Okay, hør her. Altså, jeg ved godt, det ikke over er noget pis for fanden. Altså, jeg ved godt, det var forkert. Og jeg vil også gerne sige undskyld for det, men hvad nu der at sige undskyld, når du alligevel ikke gider at høre på? Altså, du lytter kun til, hvad de andre siger, ikke? Altså, du lytter overhovedet ikke til, hvad jeg har at sige. Altså, bare fordi der går så mange rygter, ikke også? Altså, jeg kan ikke tage mig af. Vi to vi lovede hinanden, at vi kunne stole på hinanden, at vi lige meget hvad der skete, så skulle vi tro på hinanden. Prøv at høre, jeg var fuld for fanden, altså. Det sker ikke igen, det lover jeg. Jeg kan sagtens tage mig sammen. Det var bare undskyld.